Hej. Tusind tak, træner. Jeg er på jagt igen. Vi skal ud med Hanne. Hanne skal have månedens buket. Hun aner ikke, vi kommer. Det bliver bare sjovt. Kommer hun her. Hej, undskyld, jeg afbryder midt i min træning. Jeg kommer fra Tusind Tak træning, og jeg kommer fordi jeg skal overrække månedens buket. Ja, og det er til dig, ja. Og det er... Tusind tak.nu og sige, du gør det fremragende. Det er fedt at gå til Zumba i Løgstrup, og det er fedt at være sammen med dig. Tak. Så lige bare... Nu kan jeg ikke klare med, fordi jeg har en kage, og jeg ved ikke, går det? Har I forbrændt nok til, I kan spise den af? Godt. Vi tager den her. Nej, tusind tak. Skal jeg hellere stille den her? Ja, vi stiller den her. Og det sidste, jeg har, det er diplomet. Ja. Og så vil jeg have lov til at klappe også. Tusind tak og tillykke, og tusind tak for en kæmpe indsats med Zumba i Løgstrup.